Kære Mette. Hej, Sammy. Motion er også en form for stoffer. Motion udløser nemlig en række kemiske reaktioner i hjernen og i kroppen. Jeg ved, at du er så glad for at male, og det vil jeg gerne hjælpe dig videre med. Jeg ved, at du siden du var barn har elsket ishockey mange gange og drømt dig tilbage på isen. Den drøm vil jeg gerne gøre til virkelighed. Derfor skal du sammen med mig holde foredrag på en efterskole til kvinder. Derfor skal du i dag kl. 13 møde op på Galleri Søndergaard i Vinderup. Derfor skal du i dag kl. 14 møde op i fitnesscenteret Fitness World. Derfor skal du på tirsdag den 7. september møde op i ishockeyklubben i Aarhus Gøjhal kl. 20:30. Derefter skal jeg lægge en plan for malerkurset, som passer ind i din daglige dag. Og kan du have lægsdag? Det er Lisen. Det synes jeg er sjovt. Skal jeg i gang med at motionere? Han vil finde skøjter og udstyr til dig, og du skal derefter på isen sammen med motionsholdet i Aarhus. Herefter kan du sammen med Peter Trolle lægge en plan for at gå til ishockey i fremtiden på en måde, som passer ind i din dagligdag, og hvad du har lyst til. Det er godt nok vildt. Det var mit liv, jo.